God dag og velkommen til en lille demo af Advanced Invoice. Udviklet af Dansk Produktions IT. Det er en overbygning til Odoo. Det genererer nogle rapporter, som er tilrettet til det danske marked. Jeg har her en helt ny installation af Odoo. Vi har nogle fakturer liggende i systemet fra vores demodata. Vi kan starte med at kigge på, hvordan Odoos fakturalayout ser ud fra standard. Der er ikke så meget at sige om det. Vi har sidenummering i bunden. Vi har lidt tilfældigt sideskift. Vi har kun fakturahoved på side 1. Vi vil nu prøve at gå over i modulinstallation. Vi søger på Advanced. Vi har her modulet Advanced Invoice. Vi har forskellige oplysninger. Vi kan installere modulet. Det gør vi ved at trykke Install. Sådan der. Vi venter et øjeblik, og modulet er installeret. Vi kan opgradere det, hvis der kommer opgraderinger. Vi vil nu se, hvordan vores faktura er kommet til at se ud. Den skulle gerne være blevet lidt pænere. Vi udskriver den samme en gang til. Vi kan se, at vi har fået en anden header på med fakturastatus. Vi har fået sidenummering op i sidehovedet. Vi har fået placeret vores totaler på fakturen i bunden, tæt på sidefoden. Vi kan prøve at skrive en anden faktura ud. Ganske nydeligt. Og endnu en. Alt bliver vist i Odoos PDF-view, som er ganske effektivt. Vi prøver at lave en ny faktura og kigger lidt på den. Vi indsætter nogle varenummer for vores demodata. Vi sætter 2 linjer ind. Og vi sætter en tredje ind. Sådan. Vi kan nu se, at vi har en faktura. Vi prøver at skrive den ud. Vi kan se, at vi har fået det, vi her i Danmark vil kalde varenummer på. Så gør så lidt til. Vi duplikerer denne faktura for at lave en ny. Vi sætter nogle betalingsbetingelser på. Vi vil jo gerne have en faktura, der fylder lidt mere. Så jeg har tilfældigvis lige en masse tekst i min udklipsholder, som jeg sætter ind i notatet for hele fakturen. Vi kan så prøve at skrive denne store faktura ud. Vi kan se, at vi har fået vores notat på fakturen med for oven. Vi har vores 3 linjer for neden. Et skønneste orden. Vi har vores betalingsbetingelser på. Vi vil jo gerne have en faktura, der er større og breder sig ud over 2 sider, så vi tilføjer nogle flere varelinjer. Vi kommer lidt forskelligt på.
Vi er nu klar til at printe vores faktura ud, som er over 2 sider. Vi kan se, at vi har en Continue on Next Pay. Vi har hovedet med på side 2. Alt står store, lige og pænt. Samtidig har vi her i Danmark brug for at vedhæfte et SIV-kort i bunden af fakturen. Et FIK-kort, som man også kalder det, fælles indbetalingskort. Vi går op i vores tilføjede moduler. Vi skriver FIK og opdager her, at vi har et modul, der hedder FIK, som vi kan installere. Vi trykker Install. Vi har nu modulet FIK installeret. Det kræver en smule opsætning, som vi nu vil foretage os. Vi går ind i vores company. Vi har fået et felt, der hedder FIK account, som refererer til den bankkonto, som vores SIV-kort/FIK-kort henholder os til. Vi angiver den normale bankkontonummer her, som her er det lidt tilfældigt, jeg har bare tastet ind. Vi skal angive de 8 debitor cifre. Vi angiver, hvilken type FIK-kort vi bruger. Vi angiver, at vi vil bare have skrevet vores FIK-kode ud på fakturen til at starte med. Vi siger gem. Vi gemmer vores company opsætning. Vi går nu tilbage og prøver at udskrive fakturen. Vi kan se her på vores fakturaoversigt, at vi har en faktura, som er draft. En kladefaktura. Den er ikke valideret. Vi kan se, at vi har fået en fixed string, hvor vi venter på, at det bliver udfyldt, når vi trykker valider. Og vi har lige en lille ting, fordi vi har duplikeret fakturen. Det er vi nødt til at opdatere den. Sådan der. Og validere. Vi har nu fået en fixed string med de nødvendige oplysninger for, at vi kan genfinde fakturen. Vi udskriver den. Alt var som det var før, på nær at vi nu har fået det, som vi ønskede med ud på fakturen. En betaler-identitet, som vores kunde kan bruge til at indbetale beløbet på fakturen. I nogle tilfælde vil vi gerne have et SIV-kort/FIK-kort med på vores faktura. Det kan vi gøre ved at gå ind i opsætning af vores FIK-kortsystem. Vi kan gå ind og sige, at vi godt vil vedhæfte et grafisk udgave af vores FIK-kort. Her i tilfælde i PNG. Tilsvarende et fortrykt SIV-kort. Vi har lige en lille opsætning mere, vi lige skal lave, jeg glemte. Vi skal selvfølgelig sige, at vi
ikke kun vil have skrevet vores fixstring ud på fakturaen, men vi vil have hele vores FIT-kort med. Vi går tilbage til fakturaoversigten, finder vores faktura, og vi opretter en ny faktura. Vi putter et varenummer på. Vi putter en betingelse på. Og vi validerer fakturen. Vi kan se, hvor vi fik vores fixstring. Vi prøver at udskrive fakturen. Har vi fået det ønskede resultat? Det har vi. Vi har fået et SIV-kort, FIT-kort, vedhæftet fakturen. Vi har vores fixstring skrevet på nederst med OCR-B-skrift, så den er maskinlæsbar. Vi har vores beløb på, hvor de skal stå. Alt er i den skønneste orden. Skulle man være interesseret i dette fakturalayout, kan man kontakte Dansk Produktions IT. Det kan gøres på vores hjemmeside msteknik.dk eller på 55 77 20 20. Så er der tilbage bare at vise en enkelt ting mere. Når kunderne betaler via vores FIT-kort, kan vi få udleveret fra bank en fil med vores indbetaling, som vi kan indlæse i vores Odoo-system til automatisk udligning. Vi har et menupunkt til indlæsning af filen, og herefter vil vores betalinger ligge til udligning. Tak fordi du kiggede med.